at snakke noget om PRS. PRS er jo udbredt over hele verden og er virkelig en af de mest tabsgivende infektioner, som vi har. Når vi snakker om PRS, så kan vi jo have symptomer fra næsten ingen klinik til noget, der ligner katastrofe for den enkelte farm. En af de ting, vi ser hos vækstgrisene, som skal give mistanke om PRS, det er typisk mavesår. Vi ved, at de her både PCV2 og også PRS giver mavesår hos grisene. Så har man en besætning, hvor man går ind og kigger lidt på foder, fordi man tænker, der er for mange grise med mavesår, så bør man også lave en ekstra kontrol for virusinfektioner. Så er PRS'en medvirkende til, at grisene mange gange hoster lidt. Vi får typisk meget uensartede grise, og det vi meget tit oplever, det er, at vi får en dårlig effekt på de sekundære infektioner, som vi rent faktisk går og behandler på med antibiotika. Jeg synes ikke rigtigt, det virker. Jamen er det fordi, at grisens immunsystem er svækket på grund af PRS? Vi ser også tit, at hvis vi har noget AP, vi ikke kan styre, jamen så skal vi ind igen og have tjekket for, om det er influenza eller PRS-status, der ligger samtidig med, at vi har udbruddene. PRS giver altid forøget dødelighed, og det giver altid forøget foderforbrug. Noget af det, som er vigtigt, når vi arbejder med vækstgrisene, det er også hygiejnen omkring de ting, vi gør ude i besætningerne. Fordi har man nu PRS på en gård, så er det jo vigtigt, at vi ikke får smittet de andre grise i de andre sektioner. Vi kan jo presse PRS ud af besætningerne i dag ved at holde en rigtig god hygiejnestandard. Og som vi ser på det slide, som viser her, så er der rigtig meget forskel på, hvor mange viruspartikler, der i virkeligheden skal til at inficere en gris. Det vi sådan tænker mest, når vi snakker smitte med PRS, det er, at det kommer ind via luftvejene, altså via aerosoler, men der skal faktisk en rigtig stor mængde virus til, at grisen bliver smittet. Og det er også det, vi kender fra praksis, det er, at vi kan tage blodprøver i en stald, og ikke nødvendigvis alle grise smittet i den samme stald. Så der skal store mængder til. Hvis vi derimod for eksempel bruger kanyler, altså den samme kanyle, og stikker flere grise med, så ved vi, at så flytter vi jo virus ind i grisen, forbi alt dens immunforsvar, som i det her tilfælde jo vil være huden. Så får vi flyttet virus direkte ind i kroppen af grisen, ind til blodbanen, og der skal kun en tusindedel af virusmængde til at smitte den samme gris, som der skal, hvis det virus er direkte kontakt eller aerosoler. Så derfor er en rigtig høj hygiejnestandard, skift kanyler, sørg for, at I har et sæt sprøjter og kanyler i hver sektion, så vi ikke flytter rundt med virusinfektionerne. Og vi må forvente, at det her også er det samme, når vi taler om influenza og PCV2. Vi ved, at vejret betyder rigtig meget, når vi snakker spredning af PRS, dels imellem forskellige gårde, men også fra sektion til sektion. Vi ved, at vejr, hvor vi har sådan fugtigt tåget vejr og nede omkring de her 6-12 grader, der har vi meget mere smitte, end hvis vi har en høj sommerdag med en høj UV-stråling og noget varme på. Det vi skal passe rigtig meget på, det er, at det ikke er os mennesker, der flytter virusinfektionerne rundt, så hygiejne omkring lastbiler, når vi flytter vores grise til fodtøj og de ting, når vi går ud og ind af besætningerne, at det er os mennesker, der tit flytter ved de her virusinfektioner, for der skal faktisk rigtig meget til, som vi så lige før, for at vi flytter dem med aerosoler. Vi ved, at grise udskiller PRS-virus i gødning i cirka 7 dage, og gødning og PRS-virus kan også overleve i gylden i 14 dage ved 4 grader og 5 dage, hvis det er 10 grader, og endnu kortere tid må vi forvente, hvis vi har højere temperaturer. Det betyder også, at man skal passe meget på, når vi håndterer gylde rundt på besætningerne. Altså sådan noget som pumpeudstyr, omrør, slanger og personlige udstyr som kædedragter og fodtøj, jamen det er jo simpelthen vektor for mekanisk spredning, så er det os mennesker, der flytter PRS'en. Vi ved også, at PRS under de her forhold, som vi snakker om før, med høj luftfugtighed og meget kolde temperaturer ned omkring de 4-6 grader, jamen der kan vi virkelig flytte PRS over meget lange afstande. Der er flere steder i verden målt op til 9 km.
Når vi snakker kontrol med PAS, så er det virkelig vigtigt at lave en strategi for farmen. Fordi hvis vi vil opnå de flotte resultater, hvor vi virkelig har en høj performance, altså en høj tilvækst og foderforbrug, så er det vigtigt, at vi kontrollerer virus og siger noget midt imellem, hvor virus selv finder lidt rundt, og det går nok meget godt. Det fungerer ikke i moderne svineproduktion. Vi skal overtage styring, og det betyder for mig, at har man PAS på en besætning, jamen så skal man enten sanere eller vaccinere. Vi ved, i nogle danske forsøg har vi set, at der var 1000 gange mindre virus i blodet hos vaccinerede grise, som efterfølgende blev smittet med PAS-virus, end hos nogle uvaccinerede kontrolgrise, som blev smittet. Så det betyder jo også, at hvis man ved, at man har PAS på sin ejendom, og man vælger at vaccinere grisene inden smittetidspunktet, jamen så er der 1000 gange mindre virus i blodbanen, og det betyder altså, at grisene bliver ikke nær så syge og nær så påvirket. Vi ved også, at udskillelsen af PAS-virus, at de dage, som grisen udskiller virus, er meget kortere, end den er, hvis de ikke er vaccineret. Og det har også betydning for smittespredning til andre dele af besætningen, andre sektioner eller nabogårde eller andet. Her har jeg resultaterne fra en dansk besætning for ligesom at illustrere, hvor meget betyder PAS. Det er det eneste, der er lavet om imellem, hvis vi kigger på 2017 og sammenligner med 2019-tallene for den her besætning, som laver 45.000 slagtesvin. Hvis vi ser for 2017, så er der 960 gram daglig tilvækst og omkring 2,6 kilo foder per kilo tilvækst i foderforbrug. Og hvis vi kigger på dødeligheden, så ligger de på 2,8. I løbet af 2018 fik vi saneret besætningen for PAS. Vi fik den simpelthen presset ud af besætningen uden at lave en tømning, men ved at holde den rigtig gode sektionering og også høje hygiejnestandard sektionerne imellem. Og i 2019 kan I se, at nu ligger besætningen på 1025 gram daglig tilvækst og et fald i dødeligheden på 0,4%.